Ja, goddag og velkommen til den her video, som handler om eksamensspørgsmål nummer 10, der hedder Gør rede for lineære, eksponentielle og potensfunktioner. Herunder skal du komme ind på, hvordan konstanterne a og b kan bestemmes, og inddrage eksempler på anvendelse af funktionerne. Så ikke så let. Lad os starte med at se på den lineære funktion. Den kan jo beskrives som med forskriften y er lig med ax plus b. Og hvis vi ser på grafen i et koordinatsystem, så vil det være en ret linje. Sådan der. Og hvis vi ser på, hvad a er for en størrelse, der er jo to konstanter a og b. Hvis vi ser på a, jamen så hvis vi går ind hen ad x-aksen, så vil a være det, som vi skal gå op ad y-aksen, eller ned. I det her tilfælde er det en voksende funktion, så derfor går vi op. Og lige i forhold til det, så vil man jo også kunne se på vores hældningskoefficient, altså a, den vil jo så også afgøre, hvor stejl vores kurve eller vores linje bliver. Man kan sige, hvis a er større end 0, jamen så er den over vandret, ligesom i det her tilfælde. Man kunne også godt forestille sig, at a var 0. Jamen så vil vi have en vandret. Og så er der også et tilfælde, hvor a er negativ. Og der vil vi så have en faldende kurve eller linje. Så på den måde kan man få indtrykket af, hvad hældningskoefficienten er. Og man kan også beregne den. Vi har jo formlen, der siger, at a det er lig med forskellen i y-værdien, y1 minus y2, delt med forskellen i x-værdien. Så vi kan se her, at hældningstallet, hældningskoefficienten, den siger noget om forskel i y-værdien per x-værdi. Så har vi også b. B, det er jo der, hvor vores linje, den skærer y-aksen. Altså hvis vi ser lidt på vores forskrift igen. Plus b, jamen så kan vi jo, hvis vi siger, at x er 0, hvis vi sætter det ind, så ser vi jo, at der kommer til at stå y er lig med a gange 0 plus b, og det giver selvfølgelig y er lig med b. Så på den måde kan vi se, at b, det er vores y-værdi, når x er 0. Og vi kan jo finde b ved at sige y minus ax. Det man kan sige om den her funktion, det er, at hver gang, at vi ændrer med x med 1, jamen så ændrer vi også y med a. Så det er det samme, hver gang vi går ind ud x-aksen, at y stiger med. Hvis vi skal prøve at gå videre til den næste eksponentielle funktion, jamen så kan vi beskrive sammenhængen mellem variablerne af en eksponentiel funktion med ligningen y er lig med b gange a med eksponenten x. Og hvordan ser den så ud i et koordinatsystem? Altså hvis det er en voksende funktion, så vil den jo se måske sådan her ud. Og hvis vi skal se lidt på, altså det der er specielt ved den her, det er, at her stiger y med en procentdel af x. Det vil sige, hvis x den stiger med 1, jamen så stiger y med, hvad ved jeg, en eller anden fast procentdel. Lad os sige, at det er 5% hver gang vi går ind ud af x-aksen.
Og lad os se lidt på vores konstanter. Vi har A. A er faktisk lig med vores fremskrivningsfaktor. Og vi husker jo, måske, at vi kunne finde den ved at sige vores rentevækst plus 1. Så der er en formel for A. Den hedder A. Det er lig med x2 minus x1 rod af y2 delt med y1. Men lad os lige stoppe op og se på det her med fremskrivningsfaktoren. Fordi vi kan lige lave et lille koordinatsystem her ved siden af. Altså hvis vi starter med en værdi, vi siger b her, x er 0, så efter et stykke tid, jamen så er den jo efter x 1 her, jamen så er den jo så vokset til den nye værdi, det er jo så b gange vores fremskrivningsfaktor. Så går der noget tid, jamen så skal vi jo tage den gamle værdi og fremskrive den med en given procent. Den gamle værdi var jo det her, og den fremskriver vi så igen med vores fremskrivningsfaktor, og så går der et stykke tid, og så går vi ud til et nyt interval her på x-aksen, og så skal vi så finde ud af, hvad vores nye værdi er der, og vi ser jo så, at den gamle værdi, den var jo b gange a, og det ganger vi så med vores fremskrivningsfaktor, og sådan fortsætter det. Vi kan jo se, at det her det er det samme som b gange a i tredje. Så det er lidt det går ud på. Vi tager hensyn til renter her. Det er lidt specielt ved eksponentiel funktion. Og jeg ved ikke, hvis vi skal se lidt på hvordan det kan være, at vi får den, hvordan vi kan bevise A, så kan vi jo sætte, hvis vi tager 2 punkter på vores graf og isolerer B, jamen så kan vi jo sætte dem lige hinanden. Altså hvis vi har et punkt her, der hedder, hvis vi for eksempel siger, at vi har et punkt, der hedder y1, eller x1 og y1, så kan vi jo få dem ind i en ligning her, sådan her. Det medfører så, at B, det er lig med y1 delt med a x1. Og vi så har så x2 og y2, kan vi sætte dem ind i ligningen, og så får vi udtrykket x2, og vi isolerer så igen b, og får at b er lig med y2 delt med a med x2 eksponenten. Og som sagt, det er 2 punkter, der befinder sig på samme graf, så de b har samme værdi, så derfor kan vi sætte dem lige hinanden, og vi får jo så, at y1 delt med delt med a med x1, jamen det er jo lige med y2 delt med a x2. Godt, så langt så godt. Så får vi a'erne og y'erne på samme sider. Og så får vi, at a x2 delt med a med x1, det er lige med y2 delt med y1. Vi har en potensregneregel, der gør, at udtrykket over ved a'erne kan vi skrive anderledes. Vi skriver det sådan her. x2 minus x1. Og den anden side gør vi ikke noget ved. Og så mangler vi kun en sidste ting for at isolere A. Det er netop at tage roden
af x2 minus x1 med rod af y2 delt med y1. Så på den måde fik vi bevist, at udtrykket holder. Hvis vi skal se lidt på vores b, så vi har vores forskrift her, der siger b gange a i x'ene, og vi kan jo så se, at hvis vi sætter x til at være 0, hvad får vi så til? Så står der y. Hvis vi siger x lig med 0, så medfører det jo, at y er lig med b gange a med eksponenten 0. Eksponenten 0 vil jo altid give 1, så det medfører så, at der står y er lig med b gange 1, som selvfølgelig er det samme som y er lig med b. Så y eller b, det er der, hvor grafen skal have x-aksen, ligesom den lineære funktion. Eller man kan sige, b, det er der, hvor x er 0, y-værdien når x er 0. Så det var lidt om den eksponentielle funktion. Hvis vi skal gå videre til vores potensfunktion, så kan man jo udtrykke sammenhængen mellem x og y ved en potensfunktion. Forskriften y er lig med b gange x med eksponenten a. Jeg kan lige se, vi må lige gå tilbage, jeg kommer lige i tanke om, jeg skulle da lige også fortælle lidt om, hvordan man kan se på grafen, hvad for en værdi a har. Altså her kan vi jo se, at a den er større end 1. Vi kunne også have et tilfælde, hvor at a var 0, så vil vi bare få en ret linje, der vil jo ikke ske nogen ændring. Og så kunne vi så have et tilfælde, hvor a var negativ, så vil vi se en aftagende funktion, altså a er mindre end 0. Godt. Men lad os komme tilbage til vores potensfunktion. Og få den ind i et koordinatsystem. Så er der jo flere måder, den kan se ud på. Der er sådan kan den se ud, for eksempel, hvis vi siger, at a den er mindre end 0, altså hvis a er negativ, så kan den også se sådan her ud, stigende, men faldende. Jamen det er jo så, hvis a det er større end 0, men stadig mindre end 1, det vil sige mellem 0 og 1, så kan det faktisk også være en ret linje, sådan der. Det er hvis a er lig med 1, og hvis a er større end 1, så får vi en stigende funktion. A, jamen den er så større end 1. Men lad os se lidt på, hvordan man kan beregne a, for det er jo ikke til at aflæse ud for en. Man kan få en idé om, hvad den er her, men det er jo ikke særlig præcist. Man kan jo så selvfølgelig beregne det, og vi har en formel for a. Og den siger jo, at a det er lig med logaritmen til y2 delt med y1. Og det skal så deles med logaritmen til x2 delt med x1. Og vi kan se, at vores b-funktion, hvis vi sætter vores forskrift her, y er lig med b gange x med a i eksponenten. Hvis vi sætter x til at være 1, jamen så ser vi jo, at vi får, at vores forskrift kommer til at se sådan her ud. Y lig med b gange 1 med a-eksponenten, og det vil jo altid give 1. Så derfor får vi, at det er det samme som y er lig med b. Med andre ord, når x er 1,
så er y lig med b. Og det vil så sige, at b, ja, det er den værdi y har, når x er 1, eller sagt på en anden måde, det er der, hvor vores graf, den skærer punktet x er lig med 1. Hvor vi ved de andre funktioner havde, det var der, hvor at x var lig med 0, så er det altså her ved en potensfunktion, der hvor at x er lig med 1. Det, der er specielt for den her funktion, hvis man skal sige det, det er, at x stiger med en procentdel, og y stiger med en procentdel. Så det er også det, man kalder procentvækst. Og man har et udtryk, der beskriver sammenhængen imellem de forskellige procentvise stigninger. Og det er jo, at fx, det er lig med fx med a i eksponenten, det er jo lig med fy. Så vi kan jo se her for eksempel, at hvis, hvad skal vi sige, hvis vi siger, at vores rentevækst for x ud af x-aksen, den er lig med 10%, kan vide, hvad så y stiger med, hvor meget den stiger op af y-aksen. Vi husker lige, at f det er lig med r plus 1, og det medfører jo så, at fx er lig med 1,10. Og hvad skal vi sætte a til? Vi kan jo bare sige, at a er lig med 2. Jamen så kan vi se hernede, at fy er 1,10, og det må jo give noget, der hedder 1,21. Og det medfører så, at ry, jamen den er lig med 21%. Så her ser vi sammenhængen af den, at hvis x vokser med 10%, så vil y altid vokse med 21%. Og det er vigtigt, det er en konstant. Det er altid y vokser med det, når x vokser med 10%. Lige meget hvor på x-aksen det er. Så sådan hænger det sammen. Det var en hurtig gennemgang af de 3 funktioner. Hvis man skal komme lidt ind på, hvor man bruger dem, jamen ja, her for eksempel potensfunktion, vi kender den jo lidt fra vores formel for arealberegning. Vi ved jo, at areal i en cirkel, det er pi gange radius i anden. Ikke? Og det svarer jo meget godt til vores ligning y er lig med b gange undskyld, der skal jo så stå x. Og vi tager lige viskeleder. Sådan der. Hvad fanden er der nu galt? Ej, hvor irriterende. Vent lidt. Så virker det igen. X i anden. Ja, og hvis vi går over til vores eksponentielle, jamen så bruger vi den jo der, hvor vi har med vores, kan I huske, vores kapitalfremskrivning, hvor vi snakker om kapitalen, jamen det var jo lige med vores startbeløb, altså b gange, og så r plus 1 i ente, ikke? Og r plus 1 det er jo a, og i ente det er x. Så det er der, vi bruger den. Så det var bare for at komme med nogle eksempler, hvor vi bruger de her funktioner. Det var alt for den her gang.